Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket, Islams sande DNA. På TV2 har de i dag nyheden om, at Taliban har forbudt kvinder at dyrke sport. Ifølge artiklen så er det et brud på Talibans løfter, sådan umiddelbart efter magtovertagelsen, hvor de skulle have lovet at respektere kvinders rettigheder. Men kære journalister på TV2, I har ikke hørt ordentligt efter. Lad os lige høre, hvad det egentlig var, talsmanden for Taliban sagde. Women will be afforded all their rights, whether it is in work or other activities, because women are a key part of society. And we are guaranteeing all their rights within the limits of Islam. Altså kvinders rettigheder inden for rammerne af islam. Og hvad er så de rammer, når det gælder om det at dyrke sport? Ja, det finder vi i Sura 24, vers 31. Sig til de troende kvinder, at de skal holde deres blik tilbage og værne om deres køn, og ikke fremvise deres pryd for uden det, der er synligt deraf, og de skal lægge deres hovedklæde ned over deres barm. De må kun fremvise deres pryd for deres ægtemænd, deres fædre, deres svigerfædre og deres sønner, deres ægtemænds sønner, deres brødre, deres brødres og søsters sønner, deres kvinder, dem de har fået i hænde, deres mandlige tjenere uden kønsdrift og børn, der ikke kender til kvinders skjulte pryd. Og de skal ikke stampe med fødderne, så den pryd, som de holder skjult, tiltrækker sig opmærksomhed. Men jeg alle til Allah og I som tror, for at I kan få medgang. Og det er altså særligt den sidste sætning, der har betydning i den her sammenhæng. Kvinder må ikke stampe med fødderne, for når de gør det, ja, så tiltrækker deres pryd sig opmærksomhed. Og hvad er så deres pryd? Ja, hvad mon det kan være, når stamperi med fødderne får et eller andet, altså pryden, til at bevæge sig og derved tiltrække sig opmærksomhed. Tillad mig at illustrere det med en gammel Arla-kampagne fra 2002. Ny Arla Mini. For friskende mælk med strejf af kakao, vanilje og som natural. Jo, den nye ledelse i Afghanistan, de overholder skam deres løfter. De forstår bare kvinders rettigheder på en lidt anden måde, end vi andre gør. Nemlig inden for visse rammer. Velkommen til islam.